Sådan. Og så vis en godbinde lige hen til hendes næse. Dygtig! Dygtig. Nej, hvor er hun god til at sige det. Alma. Hun er 8 uger nu og klar til at komme hen til hendes familie. Hun er trænet til at kunne ligge meget stille og rolig. Og nyder rigtig at blive nusset på maven. Hun har fin hvid på brystet. Og så er hun god til at ligge også, selvom hun skal have klippet negle. Og man kan kigge hendes tænder. Og dyrlægen har kigget, at hun er helt fin over det hele, søde lille Alma. Ja, du er så sød og bedårende. Og så kan Alma komme, når man kalder, og hun kan sitte. Og hvis man er god til at tage ud og tisse, så husker hun også at tisse udenfor. Og når hun er udenfor, er hun fuld af fart. Og når hun er inde, så vil hun også gerne lege, men også god til at tage en lille lur. Og vil meget gerne hygge og lege, også med børnene. Dygtig. Dygtig. Med hænderne, sådan her. Sit. Dygtig. Dygtig. Det var godt, Alma. Det var. Og så vis en godbinde lige hen til hendes næse. Dygtig. Dygtig. Nej, hvor er hun god til at sige det. Det klarer I godt sammen. Godt, Alma. Vi klarer det, I to. Ja. Kom. Kom. Åh, du er dygtig.